Velkommen til webinar. Det er i dag det første af 5 korte webinarer. Vi vil holde et kort webinar de næste 4 tirsdage også. Dagens emne er indlæsning af data i NovaPoint. Jeg har lige her en kort agenda. Jeg vil først starte et projekt og vælge det koordinatsystem, jeg skal bruge. Så har jeg nogle DVG-filer, jeg vil indlæse. Den første er en DVG-fil med højdekurve, og der vil jeg vise, at vi kan starte en fil med konverteringsregler, og også lige prøve ganske kort at vise redigering af data. Så har jeg nogle andre DVG-filer, som jeg vil tilføje, data jeg vil tilføje, og der laver jeg så en ændring af konverteringsfilen, så det stadig er den samme konverteringsfil, der bliver brugt. Jeg har et eksempel på ændring af en tegneregel, og til sidst en indlæsning af data fra et andet koordinatsystem. Så jeg vil straks gå videre til en demonstration her, hvor vi går over og starter NovaPoint. Når man kommer ind her, så er det første, man ser, det er jo opstartsskærmen, hvor man kan finde ud af at få lavet sit koordinatsystem. Der er jo de tre muligheder for at åbne et projekt herovre. Man kan starte et nyt, åbne et eksisterende eller arbejde på et projekt i skyen. Det, jeg skal starte her, er et nyt projekt. Og jeg går ind her og definerer, hvor det skal være henad. Der er et projektområde, der ligger her. Og så skal jeg her angive et navn på projektet. Og jeg kan kalde det byggemodning. Jeg skal vælge et koordinatsystem her, og koordinatsystemet, som jeg har de første data i, ligger i UTM. Så jeg vælger UTM 32 Nord, og er så klar til at starte projektet. Jeg får her en opstartsskærm, hvor jeg kan arbejde her i tegningsfeltet. Herover har jeg en opgaveliste, og der starter jeg med at indsætte en template. Jeg vælger standard vejprojektering enkel og siger indsæt til den. Herved får jeg nogle hovedgrupper med opgaver, som jeg så kan begynde at fylde data ind i. Jeg går ind her og stiller mig på fra DVG og går op under indsæt og importerer filer. Jeg går hen og vælger en fil. Og den fil, jeg skal have her, det er har liggende her med højdekurve, og den siger jeg så åben til. Jeg bliver så som det første spurgt om det samme koordinatsystem som det jeg har valgt her. Programmet læser ikke nogen, ikke noget koordinatsystem i filen, men det er det samme, så jeg går videre her og med samme koordinatsystem. Ind i opsætningen her, der kunne jeg vælge nogle ting omkring, for eksempel lagopsætning. Jeg kunne vælge, at der var nogle af lagene jeg ikke ville indlæse. Hvis jeg for eksempel slår en fra her, så vil den ikke blive indlæst. Og der er forskellige andre ting, man kan stille her. Når man trykker OK, laver programmet en første indlæsning af data. Og man har mulighed for, dels i dialogboksen til opstart, men også her, når man har indlæst data, har man mulighed for at sige vis her, så man kan få set det, som programmet har tænkt sig at indlæse, når man har angivet en konverteringsregel. Jeg går videre her med konverteringsregler. Og i det her tilfælde vil jeg oprette en ny, og jeg giver et navn på konverteringsfilen. Til OK til den. Og jeg kommer så ind i en dialogboks, hvor jeg kan begynde at oprette regler til konverteringen. Når jeg som her har indlæst en datafil, kan jeg her gå op og bede om at få oprettet regler for den fil. Der fortæller programmet mig, at jeg i det her tilfælde har nogle CAD-kurve, og jeg har nogle linjer i min tegningsfil. Hvis der havde været blokke for eksempel, så har der stået CAD-points her også. Men jeg markerer, at jeg vil have CAD-curve indlæst, og går videre til næste her, hvor jeg skal angive, hvad det er, der skal skille data. Altså hvad er det i tegningsfilen, der skal gøre, at jeg kan vælge en bestemt feature på data, når de er indlæst. Og det er laget, altså det lag, som data ligger i, der skal bruges til at skille det med. Så den næste her, der
står her, lad feature stå tom og indsæt den senere. Det er den, jeg bruger i det her tilfælde, og siger afslut. Og jeg får herind, at jeg har højdekurver liggende her. Det er de eneste data, der er lige i den her fil her. Jeg skal så angive, hvilken feature jeg vil have her. Og hvis jeg heroppe trykker et H, så stiller den sig ned i rækkefølgen her med H. Og jeg kan lige bladre ned til at vælge højdekurve her. Og så sige OK til det. Så dukker filen med konverteringsregler dukker op hernede i brugerdefinerede konverteringsregler. Og jeg kan så her sige vælg. OK til det. Og så trykker jeg udfør for at få data indlæst. Og det er først i det her øjeblik, at data indlæses. Jeg kan så åbne listen herover og trykke ind her, at jeg vil se resultatet. For eksempel se det i planen. Eller i 3D her. Der er en fejl her. Hvis jeg zoomer lidt ind, kan jeg tydeligt se, at der er en linje her, der går på tværs. Og peger jeg på pilen herop, kan jeg vælge data i tegningen. Altså hvis jeg vælger en af de andre her, vil jeg hernede i egenskabsdialogboksen få at vide, at det er en højdekurve. Hvis jeg vælger den her, så er den selvfølgelig også en højdekurve, for alle data er indlæst på samme måde. Men jeg har mulighed her for at vælge delete her, og så slette det ene objekt ved at sige ja. Og så er det objekt slettet. Jeg kan gå videre med nogle andre filer heroppe, hvis jeg stiller mig her i DVG igen. Og siger importere filer. Og vælg filer. Og jeg kan godt indlæse to filer på en gang, altså flere filer ad gangen her. Hvis jeg trykker på de to her, vil jeg få dem indlæst som et. Jeg siger åben her. Og de er også i samme koordinatsystem. Jeg har så ikke mulighed for at ændre på lageropsætningen her. Hvis jeg går ind her og kigger på lageropsætningen, så er det ikke muligt, når jeg har valgt flere filer på en gang. Jeg siger OK til det her, og lad den køre igennem. Og her kunne jeg også godt vælge vis, men der er ikke noget i vejen for at gå videre direkte til konverteringsregler. Hvor jeg går ned og vælger den samme, som jeg lige har startet på før. Der er ingen grund til, hvis det er samme ting, man skal have indlæst, og der man får filer fra senere hen, så kan man redigere sin konverteringstabel, og så få flere data lagt ind der. Så jeg redigerer til den, og opretter yderligere tegneregler i forhold til den tegning, som jeg lige er ved at indlæse. Så jeg næste her. Lag igen. Den forsvandt. Er den på igen? Nå, jeg lige ved, at lyden forsvandt. Nu er den på igen. Jeg må have skubbet til et eller andet. Jeg vælger lag her og siger næste. Og i det her tilfælde prøver jeg hernede at gå ind og vælge lag. Og så prøve den her. Hvor der er mulighed for at sige prøv match. Og hvis der er nogen af data, altså lag navnene, der passer med feature navne, så kan man se, at de kommer over her, og de der tilfælde var altså kun dige og hegn. De bliver så automatisk lagt på, hvis der er lagnavne, der passer med en feature. Her afslutter her, og får så lagt over her, får listen her ind med data, og jeg kan gå ind her og vælge, hvis jeg for eksempel går i her ind under 3, kan jeg vælge den her, og jeg kan vælge her. Det samme igen. Man kan godt have flere data fra filen, som bliver indlæst i de samme data. Nu skriver jeg her. Lysmast. Og som den her kunne så være. Det var lige langt nok. Jeg skal lige op og finde den her nedløbsrist her. Den ligger der. Der er flere data, man kan sætte på her, og når man er færdig, har man jo så en fil med konverteringsregler, som kan bruges, når man modtager data af samme type her. Nu vil jeg ikke sætte dem alle sammen på her. Jeg siger, at det her det er det, jeg nu lige har, jeg skal have indlæst her. Og så trykker jeg OK til den, og så får jeg de ting gemt, der er her. Så vælger jeg den herover, og nu ved jeg så, at der er nogle data, der ikke bliver konverteret ved den regel. Så kan jeg tilføje kadogeometri til unclassified objects,
som næste fil. Programmet vil så forsøge at bruge de data, der ligger herop, til at lave en konvertering, og hvis der ikke findes nogen konvertering her, går så videre til næste fil. Så det vil sige, at jeg vil være sikker på, at jeg får alt konverteret, når jeg tager geometri til unclassified objects nedenunder her. Jeg siger udfør til det. Og kan så her se, at jeg nu har, under den her har jeg to filer tilføjet her, som jeg så kan trække over og så se på sammen med de øvrige data, jeg har her. Stiller mig igen her i import fra DVG, og skal så prøve at indlæse en fil, som ligger i et andet koordinatsystem. Går her ind under importere filer. Der har jeg en tegning med skel, en skelplan, altså man faktisk det er den byggemåling, der skal laves, og den ligger så både som UCM, men jeg har prøvet lige at lægge den over, fordi det kunne jo være, at man modtog sådan en tegning i et andet koordinatsystem, for eksempel system 34. Den tegning, jeg har her, hvis man ser den i AutoCAD, vil man se, at den har koordinater med minus x, y, det vil sige, at det er AutoCADs måde at se system 34 koordinaterne på. Jeg åbner den, og kan så ikke svare, at den har samme koordinatsystem. Jeg er nødt til at gå ned her og sige, at den er forskellig fra den aktive model. Så får jeg lov at vælge det koordinatsystem, som den bil er. Og hvis jeg sådan kigger på data herop, så ligger der nogen her. Hvis man ikke har brugt dem før, så skal man ned og lige at finde dem i listen her. Og de koordinatsystemer, der har med system 34 at gøre, de ligger her nederst, hvor jeg skal vælge det koordinatsystem, som hedder Autodesk. Udgave af system 34 Jylland Fyn. Den klikker jeg på her. Og jeg kunne så, hvis data i tegningen, altså hvis højdedata var DNN, så kunne jeg også skifte her. Jeg kan lige se, hvor er den her. DNN ligger her, som jeg har brugt tidligere. Men ofte vil det være DVR 90 højder, der ligger i tegningen, selvom det er system 34. Så det er selvfølgelig noget, man skal være klar over, hvad type højde det er. Men til forskel fra AutoCAD, så vil NovaPoint konvertere højderne i forhold til, hvilken XY der er på de enkelte koder. Jeg kan lige se, om det er det rigtige. Jo, det var det. Så når jeg har taget det ind, så viser den her, at forskellen mellem koordinatsystemer ligger her, hvor der er markeret med rødt. Og så kan jeg sige anvend tilgængelig information. OK til det. Og så skal jeg så igen have en konverteringsregel for data. Gå ned og vælger konverteringsreglen her. Siger rediger igen. Og tilføjer yderligere nogle data her. Siger næste. Lag igen. Næste. Her behøver jeg ikke bruge det med mats, for det passer ikke her. Jeg siger afslut. Og får ned de to nederste her er det, der er kommet ind nu. Og det, der står arealer, det er så en tekst, og den hedder altså noget med kort foran, og på engelsk, jeg måske lige have, det var ikke den, jeg skulle bruge. Jeg har en her, der hedder diverse tekst, kan man kalde det, og så har jeg her, at jeg skal vælge. Jeg skal lige have den her, hvor jeg skal ned og vælge skel. Vi har nogle data, som det har været svært for os at få oversat fra engelsk, så der er nogle af dem, der stadigvæk lige står med nogle engelske betegnelser herinde, og det er lige et tilfælde, jeg har ramt ind i her. Altså diverse tekst, kartografik, other tekst og skel for parcel boundary. Jeg siger OK til det, og vælger min regel. OK, og jeg får så mulighed for at sige indlæs herover. Det tager lidt længere tid at indlæse, når der så skal udføres en konvertering samtidig. Det vil man kunne mærke, hvis filen er rimelig stor, så kommer der til at gå en lidt længere tid med det her. Nu bliver den færdig her, og jeg kan trække data herover i tegningen. Data ligger så her, og det er så skelplanen, der
er blevet indlæst her. Og hvis jeg zoomer lidt ind her, så vil vi også se, at teksterne er også med, så man kan se dem herinde. Og i det her tilfælde er det så arealerne her. Jeg vil gemme den her til, ja, til senere brug, så vil det være den, vi sikkert fortsætter med næste gang, når vi skal til at lave terrænmodeller og have andre data indlæst. Det var en meget hurtig gennemgang af, hvordan man indlæser data, og nu var det her i det her tilfælde fra DBG-filer, men der er selvfølgelig også mulighed for at indlæse forskellige andre former for data, hvis man har data liggende i andre filer. Vi vil lægge en video ud med optagelsen her på vores hjemmeside. Tak fordi I var med i dag, for vi håber, I er med næste tirsdag igen.